Hej, lille Maja. Tak. Tak. Tak skal du have, Maja. Tak. Tak. Værsgo, Maja. Værsgo, Maja. Værsgo. Tak. Ja, tak. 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 Værsgo, Maja. Værsgo. Sjovt. Noget rødt. Er det sjovt, lille Maja? Nej, ikke på gulvet, Maja. Det smager ikke godt, gør det det? Maja. Lille Maja. Ikke spise det, Maja. Nej, Maja. Nej. Lille Maja, baby. Lille Maja, baby. Kom, Maja. Skal vi lege med det igen? Hej, Maja. Maja. Der. Ja, det smager altså ikke særlig godt.